Vi har jo den fede, den her. Nu sidder vi jo begge to også, som i og for sig klassisk musikere, ikke? Vi går på en klassisk uddannelse. Hvorfor sidder vi så og spiller sådan noget rytmepop her, ikke? Ja. Det er jo sådan set det, vi er bedst til. Fordi det er da mærkeligt, noget sentimentalt pis. Sådan noget sentimentalt møg, ikke? Jamen, jeg tror, vi sad bare... Det var en sen aften, eller hvad? Ja. Men når man sidder og tænker, ikke, så sidder man bare sådan... Ja. Jo. Men det er jo sjovt, ikke også, fordi... Jeg så ikke engang, hvad jeg lavede. Jeg tror bare, jeg sad bare... Ja. Så... Jeg tænkte, hvorfor skal det være sådan noget stille noget hele tiden, ikke? Fordi vi altid, alt det, vi har lavet, ikke? Det er sådan noget... Ja. Sådan noget stille og roligt noget, ikke? Ja. Så tænkte jeg, vi kan prøve at lave et hurtigt nummer, ikke? Så gør vi sådan her. Så kører vi bare kanon. Ja.